Så er det blevet fredag. Jeg er på vej for at hente Freja. Klokken den er tidlig. Jeg har brugt en time mere på øjet, hvis jeg skal være ærlig. Men det er det, så er vi op. Jeg kan muligvis sove til middag, hvis Freja hun gider det. Men vi er på vej op for at hente hende. Så skal vi bare hjem igen. Jeg ved ikke, at den siger, at den har 4% på mit kamera. Jeg skal nok ikke tage batteri med. Men batteriet det bobber lidt rundt nu her, når det er så koldt udenfor, så ved det ikke. Jeg er i hvert fald træt. Jeg tror, jeg faldt i søvn klokken 2. Klokken den er været nu. 10 minutter over 8, tror jeg. Jeg stod op lidt over 8 for en time siden. Så jeg har ikke lige fået det mest. Det længste søvn. Hold kæft, hvor er jeg træt, mand. Nå, jeg er ikke træt. Jeg var helt ødelagt i øjnene. Men lad os få hentet hende, den lille prinsesse der. Så fordi Freja hun er lidt sløj, så er jeg lige her lige hjemme med Line her, imens at Line hun er ude og ordner nogle ting og sådan noget. Men så har jeg fået en mail fra den der boligforening om, at jeg er nummer 1 i køen til den lejlighed, jeg var oppe og kigge på. Det betyder så, at jeg har fået den. Så ringer jeg derind, så venter jeg. Først er jeg nummer 2 i køen, så bliver jeg nummer 1 i køen. Ja, det er Line, det der. Så venter jeg i 40 minutter, har jeg siddet i kø, og så prøver jeg at få en af mine kammerater til at ringe op til boligforeningen. Derfor jeg tænker, hvad nummer er andre bag mig om? Så bliver det bare smækket på, når de ringer. Så går jeg ind på deres hjemmeside, så deres hjemmeside går ned. Så er hele deres system er gået ned. Så har jeg siddet i 40 minutter og ventet på intet. Jeg har bare hørt ringetonen, den der døm, døm, døm. Sådan en titelmelodi. Eller ventemusik, og så har jeg bare fået at vide, du er nummer 1 i køen. Vent venligst. Jeg har ventet i 40 minutter. Og så er deres system gået ned, så det er derfor. Det er lidt ærgerligt, fordi det er fredag i dag, så kan jeg først ringe på, til dem på mandag. Men det må jeg så gøre. Nå, jeg nåede ikke ind igennem til boligforeningen. Nu er de lukket nemlig. Og så kunne jeg godt ringe op nu, så jeg ved ikke, hele deres system må være gået ned eller et eller andet. Så jeg må ringe på mandag. Det er rimelig vigtigt at få ringet på mandag til dem, fordi det var det, jeg senest skulle svare. Og jeg kan ikke rigtig ringe her i weekenden. Men Freja, hun har fået det godt nok nu. Så vi er på vej hjem til min mor nu. Det er planen. Og så har hun sin bamse her med, hun fik i dåbsgave. Fylder lidt. Hun fik den af min fætter og hans kæreste. Så ja, den har hun, nu har hun begyndt at kunne lide meget nu, så den skal hun have med. Men vi vil smutte op til bussen, og så vil vi komme hjem. Jeg skal lige nu finde på noget aftensmad. Kæft, det er koldt. Så er vi kommet hjem, eller vi har været hjemme i et, 2 timers tid nu. Og så kommer jeg til at sidde for din hånd. Freja, hun har fået det meget bedre heldigvis. Jeg skal lave mad her lige om lidt. Det bliver sådan noget, hvad hedder de der, jeg kan ikke engang huske, hvad de hedder, men det er sådan noget pasta, hvor der er noget inde i, kød inde i. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kan det bare rigtig frutti, er det i hvert fald ikke. Jeg har overhovedet ikke noget med kød eller pasta at gøre. Nå, men lige meget. Det skal jeg lave her lige om lidt. Så jeg tror, vi ses, når vi har fået aftensmad. Skal vi sige det, Freja? Vi ses, når vi får aftensmad, ikke også? Sis. Freja, hun er puttet. Og jeg vil egentlig sætte mig til at redigere nu den her vlog her. Og så vil jeg hoppe. Hvor fanden har jeg lyd på? Nå, og så vil jeg hoppe i seng. Det er planen. Ja, hun har fået en meget bedre Freja i hvert fald. Hun havde slet ikke feber nu her, men nu må vi se, om hun har det i morgen tidligt. Det håber jeg ikke. Men ja. Men ellers så. Jeg vil smutte i seng nu. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.